her den sidste uge, vi spillede i Gibraltar i Aalborg, der var der tror jeg, jeg var med børnehaveklassen stadig på tur. Det var lige for, at jeg bedte folk om at skulle gå hånd i hånd hen i flyet, så de ikke blev væk. Fordi vi har jo fandme, var det 10 spillere på under, der dog nok må tage i byen, altså, eller må, jeg ved ikke om de kan køre bil, der holdt en bus herude, så de kunne blive kørt hjem rundt omkring i Storkøbenhavn, når de skulle hjem. Så det har været vildt. Det har været fedt, fordi at, der er mange af de unge, som helt sikkert kommer til at få rigtig, rigtig meget ud af. Og det gør vi også som hold, fordi de gør det. Men har fået rigtig meget hår på brystet på det her halvår, fordi de har fået meget mere spilletid, end hvad måske meningen var, eller hvad godt er, kan man sige. Men jeg synes, de har kommet ind og gjort det med et fedt gå på mod. Man skal ikke undervurdere. En ting er kvalitet, og en anden ting er, at man skal have den mentale styrke og ballast til at spille kampe hver tredje dag, eller hver fjerde dag, hvor man skal præstere hver gang. Og det er hjemme væk sværere, når man er 17-18 år. Og det er også derfor, man ikke kun spiller med 17-18 år altid, fordi at netop, hvad skal man sige, bundniveauet og topniveauet kan mange gange svinge en lille smule mere fra kamp til kamp. Der må jeg bare rose dem alle sammen for at have taget det med oprejst panden, har givet den gas og har, hvad skal man sige, på skiftevis også præsteret rigtig godt. Så var der en periode, hvor det var Højlund, der kom ind og scorede et par gange i Europa. Så var det Børing, der lige pludselig havde en venstre kant, som han skulle have styr på og spillede hver tredje, fjerde dag. Victor Christiansen tæller ikke engang. Han er jo, man skulle næsten tro, han var 30 år. En rutineret herre allerede. Også lidt gammel i sind. Og så er der Rooney, der lige pludselig kommer ind her i slutningen af efteråret. Havkon har gjort det godt, når han er kommet ind. Isak og Andre har gjort deres. Så altså, der er så mange, man kunne nævne, som så man kom ind på skift og gjorde det godt, så det har været en fornøjelse at følge, men det har også været en børnehave engang imellem, og vi skulle have lidt styr på dem, så de få af os der var tilbage, der ikke var skadet eller havde andre problemer, vi måtte holde godt øje med dem og få dem til at gå på række. Har du følt dig som pædagogen, der havde ekstra travlt? Jamen, jeg følte jo at jeg har et barn derhjemme, ikke, og så havde 10 børn herude. Jeg har i hvert fald gjort min overvejelse om, hvor mange flere børn jeg skal have derhjemme. respekt til dem, der har 4-5-6 stykker, men det bliver måske lige en kende for meget for mig i hvert fald. Det har jeg lært det sidste halve år. Det ser ikke godt ud. Det er altså ked af at se. Hvad har det betydet for dig som en af de gamle? No offense. At de så, vil man er gammel, inden man er blevet 30, ikke? Altså, at Sæk har faktisk ikke har været der i kampene, og I har fået så mange teenager op. Hvad har det givet dig af ekstra arbejde? Jeg vil jo rent nu har jeg allerede givet dem lidt røg, og de får også rigeligt i hverdagen. Men jeg vil jo faktisk sige, altså, det er jo også forfriskende at få så mange unge gutter ind på et hold, der kommer med noget andet. Altså, deres største problem i livet, det er, om de nåede bussen eller ej, ikke? Altså, det er nogle lidt sjove samtaler, der er nede i omklædningsrummet eller nede i gym en gang imellem, ikke? Hvor man her den anden dag, nu skal jeg nok lade være med at nævne navn, men der blev endelig spillet mod Gibraltar. Så går jeg forbi, vi er ude og kigge på banen, og så går jeg forbi, og så hører jeg noget om, at der er nogen, der snakker om, at der er de her metaforer, der flyver rundt op i luften. Og så tænkte jeg, hvad er det, der bliver sagt her? Altså, ja, de var overbevist om, at det hed metafor. Og så blev jeg simpelthen nødt til at stoppe op og lige sige, hvad er det, der foregår her? Men så var der så en anden, der sagde, at det var metamorfer. Vi var der også en, der brugte. Og til sidst så blev jeg nødt til at sige, okay, altså, jeg bliver simpelthen, altså, min IQ den falder simpelthen for hver sekund, jeg står her. Med det, altså, jeg gik ud af gymnasiet for 12 år siden. For at tage til Holland, så jeg vil sige, jeg ville have været undskyld, hvis det var, at der var nogle ting, der røg en gang imellem, men de her drenge, de har trods alt, de fleste af dem i hvert fald, fået en gymnasial uddannelse og en hue på hovedet, og ja, lad os bare holde den ved det, ikke? Men der sker mange sjove ting, og de er meget energiske, og det kan vi gamle mennesker måske også lære lidt af, at tage livet ikke så tungt og ikke så alvorligt, og have det sjovt, og de kommer med en fed energi, jo, og generelt de træningerne er villige til at. De kan jo træne 6 timer om dagen, hvis det er det, uden problemer, og altid klar på at lave ekstra træning, og de er et frisk pust, og det er dejligt at have dem i truppen. Men der har trods alt været sådan en stor omvæltning, jeg tænker, som folk sagde til United dengang, man mener ikke noget med mælketænder, men alligevel
som du sidder og siger, hvad tænker du om det, og folk tænker, der er virkelig kommet mange unge med. Det er selvfølgelig både godt, men det skal også, der skal også leveres. Ja, og det er jo den der, hvad skal man sige, fine, tynde balance, man skal vandre på. Jeg vil sige, vi er måske blevet nødt til at blive kastet lidt mere ud i det, netop på grund af skader generelt i den her sæson. Og det er det, jeg mener med, at der er måske flere unge spillere, der har fået flere minutter, end hvad godt er. Men igen, vi står her er videre direkte som midter til 8. finalen i en europæisk turnering. Og vi er kun 2 point fra førstepladsen, som er det ultimative mål, der er at vinde mesterskabet i år. Så altså, og de har fået værdifuld erfaring, og vi får spillere tilbage nu. Så altså, det har kun gjort... Har du sagt på forhånd, at vi skulle spille så mange unge spillere inden sæsonen, og spurgt mig, om det havde været godt, så havde jeg måske været lidt mere forbeholden over for det. Men jeg vil jo i sidste ende sige, at når situationen er, som den er nu, og når vi nu her går på juleferie, og pointene er fordelt, som de er, så synes jeg, det har været fantastisk for de unge gutter at få så meget spilletid. Det er også godt for klubben på mange måder. Ungdomsafdelingen derovre er jo, det er jo et kæmpe cadeau til dem derovre, at de har leveret så mange unge gutter. Deres markedsværdi stiger selvfølgelig også. Man skal huske på, at fodbold trods alt også stadig er en business og en økonomi, der skal hænge sammen. Og der har vi jo også gået videre i Europa og tjent gode penge der til det. Så altså alt i alt, så vil jeg sige, ja, vil jeg gerne have været 2 point foran, i stedet for 2 point bagud i Superligaen. Bestemt kunne jeg hurtigt finde 4 point via Smith. Det kunne jeg sagtens. Men det er jo netop det fede ved det, at der er så meget, der er så flere, der er så mange ting, hvor det er, at vi kan forbedre os endnu bedre og endnu mere. Så hvis det er tilfældet, og vi kun i gåsetegn er 2 point bagud, så er jeg som sagt meget, meget fortrøstningsfuld, hvordan foråret kommer til at forløbe sig.